Dropping my soul, and I lose all control. When you kiss my nose, the feeling it shows that you make me smile. Please take a while now. Wherever you go, Nej, det er ikke nøjende, det er tykker for mig. Hvis du kan den der for Kai og Andreas, så kan det i hvert fald. Åh! Jeg lurer nøjer. Spil så Wonderwall. Fanden fanden det, du bliver sgu tørre. Det er en god hjemmevideo, det her. Den kører lidt alt det her. Danny, se, hvor mange klokker. Er I ikke tørstige? Jo, men det var sgu ikke dig, de er skide syn. Nej, det kan man ikke kalde ham. Så giver man da fanden øl. I har bare spildt ud over det hele, I forpulede rollbananer. Nu skal jeg til at synge ud i den brug af luften. Jeg har den rigtig 50 sekunder til at finde ud af det. Så giver man da fanden. Giver man da fanden den der. Nej, du holder bare fingrene i sager. Lort. Du er færdig nu. Du har 3 sekunder til at komme over til dit tal. 1, 2, 3. Løb for livet! Jamen jeg som man tror jeg har, der løb jeg faktisk. Du har faktisk over nu. Hvad er det? Ja, jamen det gik så hurtigt, at der ikke noget lægge mærke til. Malene kan sgu også. Skal jeg stemme til at synge for? Duen fra Skive og Mors. Alek, nu kommer Oasis her. Og så kan han herfra. Lad os op derovre. Ja, Ben, du trækker sig i min Winehouse. Kom så i gang. Der står der nu en mødel her. Den skal være. Hvad mener du, de skal? Du bare lade være. Hun er bare der, hun er. Der er krøjle! Der er krøjle! Jeg er jo sgu da. Kan I være der? Så skal bare lave en hug. Jeg fandt den selv. Stjæl og kraft, det man gør med arm og ben. Kan I hente mig? Alex, er I ved at skide dig til, at I spiller langt bedre end dig på guitar? Ja, det er helt galt. Men Alex, jeg vil så sige, at vi har faktisk en par soldater, det er langt bedre, det er. Det er et forfald, så kan jeg sige, at jeg tror ikke, de helt er klar over, hvad det er, der går ud på det her. Jeg tror, at det er, at man har forstået, hvad det går ud på det her. Ben, du skulle da være skarpt, hvis du ikke går fandme. Hvor blev det? Det er bare jeg. Det er Baker Ben, der står der. Ben, Gud er fændt, når du ønsker. He bakes the rot bread, and the fændt. Baker Gud. Den tog med. Tog. Ben. Joel! Nej, du skal ikke lukke ham tilbage, vel? Han er for... Nej, du skal være med ham. Jeg har putte, så ikke. Problem. Han sover det, som han er der. Han har sgu glemt det. Nu er han sgu væk igen. Han ved ikke, hvor vi sidder, han er ikke. Ja, han har aldrig været her. Især han sover til, når han siger, nå, så er du klar igen. Det er bare med at fyre mig en kilde. Det er bare op, han gør. Og det fatter bare ingenting. Han var godt helt væk. Oh, ja. Mors ligger det ikke derovre på den anden side. Nej, det er den der vej, Alex. Mors til den der vej. Det er for vidt 30 gange nu. Det er den der vej. Ort, man og. Nu skal du bare klappe su. Hvad er det lukket vand? Den har prøvet at komme der med. Du er for gus. Gusen fætter. Han har en blomst i øret, hvad tror du selv? jeg regner med, hvor du er med ind i morgen. Og så er min første ven skal være, hvor fanden kommer den fra? Hold kæft, hvor synger de godt, mand. Jeg kunne lide maden, der kommer til dig at flyve. Færdig! Det var mig, der kastede op.
Det er meget tryg i maven. Jamen, jeg har aldrig nogensinde hørt noget. If you don't like the smell in the bakery, you just throw the plate away. Det er nærmest som at gøre til det store. Oh, look who's back. Baker Belt. Han har lige bagt noget bajer. Baker Belt. Lars, må jeg købe en liter sejl af det? Jeg har 20 kroner. Tak, så byder på. Jeg har 20 kroner. Må jeg tænke? Nej. Hvor står det? Det er post. Det er noget, jeg gutter, man lader. Sådan er jeg. Nu kommer først den mølle. Ja. Oppe! Ja, giv mig den. Ej, er det ikke oppe? Det er en planet. Er det ikke bare planeter og sådan noget, der ligger derovre? Det er der, den ligger. Nej, for satan, jeg har gået en kniv. Så er jeg nærmest gusmusik, men jeg tror, jeg er. Han har haft det skridt, jeg kan have med. Du har haft det skridt, jeg har haft det skridt. Jeg har samtidig sex fejl. Nej, det er Bent. Det er det, Bent gør. Bent. Baker Bent. Bent. Bent op til Lias, siger. Der er 20.000 mennesker på kampen. Når Bent er der i teltet. Skulle du tænke, at der var nogen super, der var hårdt. Hvis Steve Baker hårdt. Det er morgen, jeg vågner op i stedet. Men der er kæmpe hele vejen den der vej, og der er kæmpe hele vejen den der vej. Der skal nok være nogle på der et eller andet sted. Du kan bare ud og lede om. Men fætter der ud? Nej. De var ikke. Nej. Føler du ikke under tøft nu, Alex? Jo, men jeg ved, jeg scorer det med guitar. Åh, min lille sløfel. Prøv, Alex, jeg har aldrig hørt. Sløfel, du vil bare kunne have blå, og det hjerte gik i stå. Han er nas. Det er nas. Nej, du stopper ikke nu. Du er lige noget i tøften. Det ved jeg ikke. Vand op til Lia. Når banden er nær i hul, så går alle piger. Er det ikke dem fra Nephew? Ja. Er det ikke dem fra Nephew? Hvor gammel er I igen? Jeg hedder faktisk Simon Kvam. Hvad siger det? Simone Kvam. Simon! Det er hende, der siger Simon Kvam. Der er hende, der siger ikke Simon Kvam. Jeg spiller Superliga. Hvad så tur på Ben? Får du vågen og vejer? Tur på Ben. Ja, tur på Ben. Den er lige her. Hvad er tur på Ben? Kan I hånd? Kan I hånd? Kan I hånd? Kan I hånd? Manden er fuld, det er derfor. Han er nærmest færdig, som er stor der. Pas på. Og så afleverer du bare hele sæt. Jo, den er færdig, som er stor der. I et samlet pakke. Så kan man se, at du får ordet. Jeg går hentet for helvede, den der. Nej, det er simpelthen tørsepræk. Hvor er det, du ikke smidt op, mig? Du er altså ikke af. Så putter du ud. Det er alle tiders musikvideo, det her. Der er både stand-up og alle mulige inden. Ja, Ryan, og Bent, der bøvser. Bare Bent er med en, så. Nej, nu kommer bussen igen. For satan. Så er der teknomusik, kom så. Hvorfor sagde jeg armbånd? De fire er bændt i fedtefadet. Fuck, jeg håber, de kommer igen. Jeg løber, så er alt det, jeg kan. Så ser jeg, hvad der sker. Hvorfor er det? Det er helt suverænt, det der. Nej, for helvede, de svin. Gå nu væk.